så jeg får en, der er fuldstændig magen til. Og på samme måde, når vi kigger i spejlet, som der står i skriften her, når vi kigger, jo mere vi kigger ind i Guds herlighed, jo mere vi kigger ind på Jesus og hvad han har gjort. Jesus, han er referencefladen. Hvis vi prøver at kigge ind i Guds herlighed, uden at gøre det igennem Jesus, så er det sløret. Men når vi ser igennem referencefladen, lige på, så bliver jeg mere og mere, som det jeg ser. Ligesom det her program her. Jeg spejler, og tingene bliver fuldstændig magen til. Det er ikke noget, du og jeg kan gøre. Jeg kan kun spejle det emne, fordi det er et emne i forvejen. Jeg kan kun spejle det emne, fordi det er en referenceplade. Alt andet, det kommer af sig selv. Jesus er der. Eller rettere sagt, Guds herlighed er der. Jesus er der. Og du og jeg, vi kan blive fuldstændig ligesom Jesus. Der står stykkevis erkender vi. Stykkevis erfarer vi. Gradvis forstår vi mere og mere. Det er desværre ikke sådan, at vi bare kan i det her trækprogram bare kan spejle sådan hjemme, så er vi fuldkomne. Men gradvist bliver vi mere